Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til mere Sky Factory sammen med Psycho. Hej hej. Og omvendt på hans. Ja, på min kanal. Husk at like, hvis vi ser mere. Husk at... Yes. Det er det bedste for vores controller. Du skal lige tage Tesseracten. Den ligger oppe i kisten. Nå, ovenpå eller hvad? Jeg har lige fået lavet ME-controlleren, den er sat der, og så har jeg sat noget kabel, og vi har faktisk gjort klar til de værste ting, du ved. Ja, men med... de værste ting. Hvad det? De værste ting. Så ikke de værste ting? De værste, men de værste ting her. De værste ting, det er varmt. Og oppe i kisten, der ligger en Tesseract. Your brother's around, Tesseract. Den sætter bare på siden af. Ovenpå, ikke? Nej, ikke på ovenpå, den skal bare på siden. Ja. Så starten skal ikke være pænt, skal bare virke. Ja, okay. Så skal du lige prøve med frekvensen. På et tidspunkt. Hvad? Du skal lige vælge frekvensen, hotlink på den, og tryk på Tesseract, og tryk på det der grønne OK-tegn. Yes, sådan der. Yes, og så skal du sørge for, at der er sådan... Så der er, og så på hver af de her sider her, ikke? Der kan være der kan være 32 channels, men med det her kabel her kan der kun være 8 kanaler. Men til start med det lige meget. Det er lige meget. Ja. Fuldt. Vi skal lave det. Vi skal lave ME Drive. Laver du det også, skal jeg det? Ja, det gør jeg. Jeg har de her. Okay, jeg har faktisk lige lavet nogle. Du skal bruge. Ja, du har. Ja, har du to af dem? Nej, jeg har 5. Okay, fordi hvis du skal bruge ME Drive, så er det ret nemt at lave nemlig. Der skal du bruge... Skal jeg lave det, skal du lave? Ja, lav en ME Drive. Godt. Fordi det er bare... det har det hele på mig. Og glas og jern, yes. Jeg mangler bare lige jern, så... Skulle jeg gerne have lave det hele på laver mig. Laver en 1K Drives nemlig. 1K... Godt, så har jeg en ME Drive her. Og det skal bare ved siden af, eller hvad? Eller ovenpå? Bare ved siden af. Og så skal vi gøre sådan der redstone. Og laver du drives nu, eller hvad? Jeg laver drives nu, ja. Så okay, så den her giver strøm til selve controlleren, og det er så main computeren, ikke? Det svarer til CPU'en i ens computer, ikke? Ja. Og det her, det er så harddisken, der skal ind her. Det er så kun et... det kunne du sætte dreven ind i, ikke? Ja. Det kunne rakket. Ja, så jeg lige ved at lave nogle... Kan vi lige gøre sådan her? Og lave nogle storage components. Ups. Jeg smager lige det hele ind her, sådan der. Very beautiful and very nice. Du behøver faktisk ikke at sætte... vi har jo den der alloy højse derovre. Ja, skal se, jeg skal... Laver du de her 64K drones? Nej, jeg laver 1K. Hvad? Jeg laver kun 1K til at starte med. Ja, okay. Det er for svært, du. Det kan ikke gå så meget af det. Det er helt knæstang, mand. Det er det rigtigt. Hvad hedder disk, eller hvad hedder de? Disk? 1K hedder de. Det hedder alt sammen 1K. Nej. 1K. Okay, 1K storage cell. Okay, så skal man bruge lige der. Og så skal jeg bruge logic processor. Den har lige lavet 10 af. Det er guld, okay. Jeg har lavet 100 af dem, du. Ja, 100 af dem. Jeg laver lige en masse diamant der, og så laver lidt flere. Ikke så skal jeg bruge den der. Og jern skal bruge også. 100 jern. Så har vi bare mange af dem, tænker jeg. Jern skal ned i bunden. Den skal være der. Fuck! Der. Og så skal vi noget redstone. Det var der. Vi skal også bruge en ME crafting terminal også. Ja, det kan jeg godt. Lægge sammen hurtigt, der. Så laver lige nogle, laver de masse af de der processorer og alt sådan noget der, sådan, så vi bare har dem. Det kan det er en god idé. Nå, siger du controller? What? Better than chests? Hvad var det, du lavede der? Det var 1K storage drives. Du kan lige lave det sidste her. Skal I lave en tale, eller? Jeg har ikke plads med inventory, nemlig. Whee! Skal jeg bare lave dem alle sammen, eller hvad? Jeg bare lave dem alle sammen. Det er lavet sådan, at vi kan fylde et helt ME drive op med dem. Du kan lave en endnu. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har lavet 3 endnu. Okay, men bare ind i... Hvorfor er det storage housing? Storage... Cell. Så er det housing, hvad snakker du om? Jeg ved ikke om den har... Om den har... Hold lige på ME-drivet. Nå, men 2 sekunder, det er bare fordi... Okay. Jeg har lavet det her, det forstår jeg ikke lige, hvad... Det ved jeg ikke. Det er nok, det er fordi der kan være... Der kan være noget ting i midten. Sluk den! Mobil! Stop den! Det er mors. Jamen, sluk den! Jeg ved ikke, hvor den er henne. Du kan høre den! Den er gået. Sådan er der, hvad der er. Jeg ved ikke, lige i housing, jeg tror, fordi at... Det er sådan en tom en.
Ja, okay, det så man ikke. Okay, man skal bare have en ME-stort komponent. Nå, stort komponent, ja. Ja, okay. Det er bare kun derfor. Okay, men kan jeg lige lave en af hende. Ja, den er fyldt op. Altså, helt drejen er fyldt op. Du har fyldt op. Fint, okay. Godt, godt. Så. Sådan der. Så vi bare... sådan der. Ja, så det sidste vi mangler nu for at fungere det ME, det er en ME Crafting Terminal. Ja, den kan også godt laves her. Jeg skal lige hen og have de her. Crafting Terminal. Der skal vi bruge en Calculation Processor. Og det er så... Det er Certus Quartz, den laver lige hurtigt. Terminal. Er den sådan en flad en? Ja. Calculator Processor, hvad er det for en? Den laver lige hurtigt. Jamen det er bare... Ja, det er bare... Ja, okay. Det er bare med Certus Quartz. Den er også ny, kan jeg til at sige. Ja, yes. Okay, vi skal have en terminal først. Ja. Og der skal vi bruge de der... Analyzing Core. Det er nu en panel, hvad er det for noget? Quartz Glass... Okay, det er fandme, jeg ved noget avanceret shit, det her, altså. Quartz glass. Ja. Skal bruge en logic processor, i hvert fald. Lige smide den der. Hvordan laver man quartz glass? Skal vi se... quartz glass, det kan gøre man herover. Det har jeg den her crafting til lige på hjørnet her. Okay, og der er lige et par stykker af det. Ja. Det er også bare nyt, altså. Ja. Når jeg laver de der annihilation core og... Så skal vi have Formation noget. Core og Annihilation Core. Vi bruger nu det. Redstone, og nu har jeg glemt det, man. Fuck, jeg glemmer det hurtigt. Jern og cool. Redstone. Har vi ikke mere jern, eller hvad? Ej, altså, jeg tror, vi skal ned hen med mere jern. Op, vel. Op hen med jern. Yes. Ja, det er gældig. Skulder, John. Skrid mig da. Ja, skulder. Jeg gider ikke se på dig. Jeg gider ikke, mobil, og jeg gider ikke skulder, John. Og sådan er det. Så jeg skal vi bruge... Sølvs, quartz, redstone og nether quartz. Jeg gider det simpelthen ikke. Har jeg kun en af dem? Nå, de ligger herovre, du. Det synes man, jeg sidder så krumrykket. Det gør det måske også, fordi de gør det. Det synes man, jeg sidder sådan her. Jeg er plan til video games. Hvad for noget? Det er bare fordi, det, når jeg sidder og kigger på noget kamera. Ja. Så ser du som om, jeg sidder sådan helt forberedt. Men det gør jeg ikke. Det er bare fordi, at kameraet står på siden af. Jeg sidder og kigger ned i laptoppen. Stadig rundt i ryggen. Godt, jeg har en masse ding redstone ding. Redstone der. Ding dong ding. Sådan der. Sådan der. Og spørgsmålet bare, hvor mange okay, det får man 3. Det er meget. Giver du stykker, eller hvad? Jeg skal se Annihilation Core. Der skal man bruge en Nether Crystal. Og Flux Powder. Og det kan vi lave ud af Flux Crystal. Flux Powder. Flux Dogs har jeg. Jeg skal have 2 dust. Er det til de Formation Core og Annihilation Core? Ja. Det er med at lave. Nå, så lave 2 til mig. Okay, så skal jeg... Eller vi skal bruge 2 til at lave en ME Terminal, ikke? Okay, man kan også lave dem på andre måder. Man kan også bare, i stedet for at lave dem på det der fucking Flux Core der, og det der glas der, så kan du også bare, du kan bare lave dem ud af... ja, glas. 6 glas og 3 flux dust kan du lave dem ud af. Hvad for noget? Kan vi det? Ja. Yeah. Kig lige en gang. Jeg har ikke lige set, der var sådan side 2. Det, sådan, det gør det lidt nemmere. Lidt smule nemmere. Og så laver du 3 på en. Jeg har ikke nogen side 2 hos mig. Okay, jeg prøver lige hurtigt at lave den lige se. Kan du ikke give mig 3 flux dust? Jo. Og så skal jeg bare lige have 3 glas. Har vi noget glas, eller er det altså forsvundet ind her? Jeg har 2 glas her. Jeg skal bruge 6. 6 hvad? Jeg har glas. Åh, oh, du må lige lave noget mere. We must make more, Formation Core og Annihilation Core ligger i okay, min... Okay, jeg snakker om, når man skal lave terminal, bare helt almindelig ME terminal. Så har du flere måder, du kan gøre det på, man. Okay, det er jo også det, der lidt... Ja. Det er 100 gange nemmere. Men det er også lidt forvirrende for mig, fordi jeg, hvad hedder det... altså... knip, mand. Det er bare, gør det på en mega besværlig måde, ikke? Også det, nej, jeg kan også bare gøre på den her super nemme måde, ja. Det så et godt top tip, det er, at du skal bygge tingene, husk at kigge på side 2 og 3. Ja, bare lige for at se, der er en nemmere måde at gøre tingene på. Ja. Jeg laver lige crafting terminal der, bum. Sådan der. Og du har din calculation process også. Ja, nu gider jeg ikke fucking have det der illumination panel shit. Det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Men nu laver du ME-terminal for de der... Ja, nu laver jeg bare sådan, så får jeg bare sådan... Nu skal jeg bare lige have glas, så får jeg bare sådan 3 ME-terminals. Ja, bare sådan instant,
Lad os se, vi skal bruge mere glas. Jeg går lige ned og hente noget sand. Eller op. Nej. Op og ned, op og ned. Bing, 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 bing. Kan lige fjerne alt det shit her. Jeg kan godt fortælle, at jeg tror, jeg brugte 7 episoder for mit Super Emmy-system op at køre. Okay. Og nu har jeg fundet recipeen 10 gange nemmere, så tager det kun... Ja. Men du er fuld gang med at lave glas, kan jeg se. Ja. Jeg skal lige have en crafting... Det er kisten. En workbench, eller hvad? Ja, det er kisten. Der er lavet. Og du har lavet de der? Ja. Ja. Det er lige før, vi bare kunne lave 3, så jeg ved ikke, om det er, der er behov for det. Nej, nej, men nu ved jeg, når recipeen er lidt nemmere, så... Ja, der er en... Hey! Hvor skal den hen så? Jeg skal bare klasse på kablet her. På kablet? Ja. Ej, det gør det bare så nemt, det er flat. Normalt i det gamle, der var det en hel blok jo. Pull yourself together, man. Åh ja, den er lang, mand. Hvad sker der? Jeg sagde den også i går. Er den så ikke lang hos mig? Okay, så kan man... Okay, den er meget lang hos mig, kan jeg sige. I forhold til, hvad jeg er vant til. Åh, det lyder bare så forkert, altså. Der er sådan nogle drives ud siden, hvad er det? Drives ud siden? Og det er forskellige opgraderingskomponenter. Okay, så... Så sidder jeg bare her, du ved, jeg kender godt det der AMI-system, det er fedt nok. Så er det bare alt meget om. Ja, så jeg tror, vi kan forestille lidt off-cam, gør vi lige AMI-systemet en lille smule større. Vi laver flere drives, sådan ting, siger, fordi det er bare en masse lortarbejde, hvor vi skal bygge en masse ting. Sådan som nu, med at finde komponenter og bing. Ja, lige præcis, ja. Men igen, nu er det så meget nemmere at bygge, nu skal vi bare udbygge det. Jeg tror, mellem episoden vil vi lige lave flere storage drives. Sådan så vi har plads til alt vores skrald. Og så kan vi bruge tid på at gøre det pænt med at lave deep end storage til alle de ting. Bare det skal en high-tech computer. Det er sådan en DJ-pult det her. Ja. Ja, gør det pænt og alt sådan noget der, yes. Ja, og gør det større. I kan prøve at tænke min video, hvor jeg lavede det mest sindssyge AMI-system. Her bliver det bare sådan en milliard gange større, fordi det er bare overkill. Men er det bare det? Er det det, vi starter ud med det her? Det er det simpelthen til at starte med. Nå, det er det, du har smidt det hele derinde. Jeg kan ikke forstå, fanden tømt, sådan det forsvandt. Jamen, jeg har smidt bare ting i, jo. Ja, jeg gør det også. Så tager jeg bare det, der i kisten her. Altså. Det fede er så nu, ikke? Det næste, vi kunne gøre nu, det er, at vi kunne hooke vores mobfarm til AMI-systemet. Fordi jeg har vist dig, hvordan jeg håndterer ting, der skal recycles, og ting, der skal smides ud i mit, på min verden, ikke? Nej. Nå, men det består bare en recycled bin. Nå, jo, det er rigtigt, ja. Det er også det er ingenting. I forhold til det, vi har nu, så er det ingenting. Ja, det er ingenting. Så det... Jeg tænkte, skal vi lige gå ned og kigge på... Vores magical farm? Ja, det er det, jeg tænkte. Det er sengt, ja, hold kæft. Du sengt det? Der er ingen rart, der ikke snakker. Jeg tror sikkert, at... den er snart klar til... Skal man have blandet Earth Essence sammen med Ingmar Essence? Ja. Er det meningen? Det er lige nu, når vi har ikke, jeg har ikke bestemt, hvordan tingene skal være. Okay. Så jeg ikke låsen, så nu er bare... Der er masser af seeds i hvert fald. Ja, det ved jeg godt. Og seedsene kan vi også blande sammen til... Det er også, der ligger også bare 3 tons på vores kål herinde. Og jeg skal have noget flint, kan jeg se. Fordi matteren går i stykker igen. Men det kan vi også lave en senere episode, hvor vi, når vi får MS-systemet op og kører ordentligt, så kan vi lave det her magical crops med craftings, crafters og alt muligt. Så det bare bliver the shit. Ja, vi skal have flere marker her, det er helt sikkert. Det er helt klart, ja. Vi skal bare med det der... En mark til det hele. Det fede er, hvis du så laver... Prøv at søge på ho. Ho, bitch? Ja, ho, bitch, ja. Oh, nu skal jeg til at skrive det. Hvad hedder det? Hvornår skal vi vide det? Deep dark? Det skal vi... Vi har jo... Det skal vi gøre, når vi skal lave... når vi har fået AMI-systemet op at køre, så skal vi lave det, der hedder triple and quadruple compressed couple. Nej, det kan jeg slet ikke. Vi skal bruge. Men når vi har dem, så kan vi lave en deep dark portal. Og når vi er i deep dark, så kan vi lave et nyt ritual. Kan du huske det der ritual, hvor vi skulle offre en ko? Ja. Ja, det er det ritual, det er bare sådan endnu sindssyre. Men når vi har det... Det er jo fordi, vi godt vil have det der hardcore gear. Ja, lige præcis. Hvor vi så skal have nether star. Men det kan vi ikke få, men vi kan bruge witch water. Så få almindelige skeletter til at gå igennem det der witch water, og så bliver det til... Nether skeletons. Ja, det hedder så... Ja. Det hedder... Hvad fanden er det, de hedder? Jamen, det hedder nether skeletons. Wither skeletons, ja, det rigtigt er. Og når vi dræber dem, så får vi wither skeletons skulls. Ja, der er en chance for det, tror jeg. Ja, og ved dem kan vi crafte en nether star. Det er jo bare et alternativ for at tage ned nether og nakke dem, som vi fælder. Ja, fordi vi skal jo helst kunne flyve for at komme ned i nether.
Og det, som jeg siger det tidligere, det, så det går det hjælper jo ikke engang bare det at flyve, jeg ved ikke, det vi skal stadig have, vi skal mere hardcore altså, gear. Ja, lige præcis, ja. Vi kan godt lave lidt hardcore gear, men men prøv lige at søg på Ho. Det har jeg gjort. Okay, så nede i bunden kan du se, der har du Akisio Ho, Crucio Ho og Imperio Ho. Ja, ja. Prøv at søg på shift nede, når du kører ind over dem, så får du 4 ekstra actions fra Minisio Crops. Og så når på den vildeste, eller hvad? Ja, der får du op til 8. Så vi kan 4, få, 2, 1, ja, okay. Hvis vi, ser, vi kan lave på den måde, okay, så, den, så når vi har lavet sådan en, hvis nu siger vi laver den her Silicio, så kan vi proppe den ind herinde, og så kan vi bare få sygt mange. Så hver gang vi høster en plante, så får vi 8 essence. Det er nice. Det er fordi normalt, når man har de her essence her, de her macro crops, så når du fjerner planten, så kommer der ikke ekstra seeds ud, så der skal eller andet specielt. Ja, og det er derfor, vi bruger seeds, det er en ting, men vi får også essence. Ja. Og vi får en essence hver gang vi høster dem, men vi bruger de her specielle hoes, hvis vi bruger den højeste tier hoe, så kan vi få 8 essence per blomst. Ja, vi kan så ikke få flere. Ja. Der skal vi have det er den her faktisk vi skal lave, den her Extreme Fusion Stone. Ja. Og den kræver så den her, den har vi, men så skal du have en Nether Star, og du skal have de unstable ingots, som skal arbejde hurtigt. Men det har det er råd med. Vi kan lave unstable ingots. Det kan vi lave, men man skal bare håbe for at springe i luften. Man kan simpelthen lave Nether Star block kan du lave. Ja. Det er det, vi skal bruge Witherskeleton, fordi Soul Sand kan vi godt lave, Boo kan vi godt lave, og Svær kan vi godt lave. Men det står simpelthen, du kan ud af, hvis vi er på Peaceful Mode, så kan vi crafte Nether Star med 3 skeleton, Witherskeleton skulls, 4 Soul Sand, Diamond Sword og en Boo. Ja, det kan vi åbenbart godt. Ja, så vi skal bare have en Magical Crops, der laver Wither skulls, ikke? Ja, det er derfor, vi skal have en mob farm, hvor skeletterne går igennem Witchwater. Det er ikke nu, det er ikke nu. Nej, der er ikke nu, nej. Men, du skal ikke blive en lang forklaringsvideo, det er. Men vi skal i hvert fald til Deep Dark også. Men hvornår kan vi det, siger du? Det kan vi lave, når vi skal lave et system, der laver quadruple and triple compressed cobblestone. Okay, det må vi kigge på i næste, eller næste episode igen i hvert fald. Skal vi hvad siger du, quadruple? Hvad jeg skal søge på? På C er Q-U-A-D. Q-U-A-D. R-U-P-L-E. R-U-P-L-E. Ja, så der er en, der kommer forskellige ting, men der kommer noget her, en quadruple compressed cobblestone. Den er lige efter, hvordan gør vi det? Altså, det er, vi kan gøre det manuelt. Du kan prøve at se recipe. Jeg skal sige, kan vi bare gøre det, altså? Det er lidt nemmere. Det kræver sygt meget. Ja, det kan vi bare... Ja, det kan man bare bruge til, det gør vi da bare til næste episode, mand. Det gør bare til næste episode. Ja, når vi får det her, når vi tilføjer en enkelt deep anal til vores emmy-system, hvor alle cobblestone ligger i, så er det lidt nemmere at lave det i emmy-systemet. Lige meget, vi gør det bare. Manuelt. Det bare, ja. Okay. Jeg håber, I har nødt den episode. Hvis I gjorde, så husk at like. Lidt meget forklaring. Det er også bare, fordi det er lang tid, vi har sådan siddet og spillet, så vi skal sådan lige, okay, hvor langt var vi, og hvad bing bing, ikke? Jeg vil sige, jeg er rimelig godt med, for jeg har snydt lidt i med. Ja, det er rigtigt, du har haft sin single player og sådan noget der. Ja, lige præcis, ja. Så jeg ved lidt. Det er godt, at jeg er lige smule foran på mit single player system, for så ved jeg, hvad vi skal lave. Ja, det er det, ikke? Ja. Yes. Vi ses meget snart. Ej.